Goddag. Goddag. Nu kan jeg jo se, at du har rigtig uniformen på til at køre Speedway. Det er Iversens gammel. Ja, han har kørt herovre i sidste år, ja. Fantastisk. Ja. Ja, så. Hvor mange år har du kørt Speedway? Jeg har kun kørt 3 år. Kun 3 år? Ja. Så er du begyndt i en forholdsvis sen alder. Ja, jeg fik den tosset idé i stedet for, at jeg skulle have noget at give mig til om sommeren, og så vi kan ikke spille ishockey om sommeren. Nej, det kan man ikke. Så tænkte jeg, så skal jeg prøve et eller andet åndssvagt. Okay. Så jeg inde på en hjemmeside over fra Randers Speedway Klub, ja, at der var jo nogen på både 3, 4, 5 og 70, der kører, så tænkte jeg, så kan jeg sgu op med. Selvfølgelig. Man skal sgu da tro, ja, på sig selv. Og jeg har lige hørt, der faktisk her i for 14 dage siden, der er en herovre, på 81, der har yndlingslicens her i Esbjerg. Det bliver jeg nødt til at bekræfte. Ja. Han hedder Hans Erik, ja, og han er fra Tarm. Ja. Og ham har jeg interviewet over i Skanderborg. Ja. Og det er også interviewet som ligger i dag. Så det, ja, det er faktisk en vigtig kan være med. Og ved du hvad, for ikke det skal være løgn, så har jeg også lige snakket med en på 74, ja, ja, fra Vojens, ja, der lige er begyndt. Jamen, vi har de fleste op ved os, de er over 70. Tænk så, er det, ja, ikke fantastisk? Og der er nogen, Paul, han startede, han har aldrig kørt noget som helst. Da han så gik på pension, så er sådan, bum, så købte han en helt ny cykel, og så ville han køre. Ja, men ved du hvad, det er jo dog herligt. Ja, ja. Hva? Så alle kan være med. Ja, vi har to, hvis man skal helt i den anden ende, så har vi to, der stadigvæk bruger sut. Ja, det er jo... Det kan være, de gamle også snart begynder, ja, på det igen. For at vi skal invitere dig på plejehjem. Når... Jo. Lad os det. Men vi har sådan et arrangement, hvis du vil reklamere for det. Her den 18. i Randers ude i Flabro. Der kan man komme og prøve. Det kan man jo ellers altid. Men nu, ja, ja, gør vi så lidt ekstra ud af. Okay. Kom og prøve en tur, enten om det er 50 kubik, eller 80 kubik, eller 250, eller 500 kubik. Og så kan man låne det hele også. Og så bliver man guidet igennem. Hvor siger du, det foregår hen? Lige over for Flabro Kro i Randers. Hvis man kører ved Randers C, så lige drejer til højre, så kører man en kilometer, så kommer man ud til Speedway-banen. Javel. Den 18. her i den her morgen, lørdag. Vi starter klokken 10, helst hvis man er der ved halv 10-tiden, ja, så laver vi noget teori og noget, okay, om, hvordan, okay, man lige gør. Okay. Så har vi cykler og udstyr og folk, der står klar til at hjælpe. Det er sgu flot. Så kan du sgu også komme ud. Ja, det kan jeg. Nu skal jeg desværre noget andet den, ja, aften, men jeg skal sørge for... Jamen, så ringer du bare, så laver vi en dato for dig. Ja, det er jo meget, ja, bedre. Så kommer jeg lige med min kamera. Ja. Ja, det lyder rigtig godt. Ja. Må jeg sige dig rigtig mange tak for snakken. Det er mig, der siger tak. Og held og lykke resten af dagen. Tak for det. Ja. Tak, okay. Og det er rigtig hyggeligt, du kommer og, ja, filmer. Tak. Sidder du her hyggeligt i skyggen, ja, hvor du er til Speedway? Det er jeg. Og det er jeg også. Mm. Jeg har ikke været til så tit i de senere år. Kommer du her ofte? Ja, ja. Jeg er fast mand herude. Min søn. Det er min søn, der kører. Jeg vil. Og så hjælper jeg ham. Jeg er sådan en slags mekaniker, kan man godt sige. Vi var sammen i hele hans... Han holdt op med at køre, da han var 21, tror jeg. Og der var jeg oppe mekaniker med ham. Der kørte han jo rigtig første division og det der. Nu så har jeg opholdt i en masse år. Nu har han så begyndt at køre Aalborgs, okay, for en 3-4 år siden. Okay. Men den gamle, han skal stadigvæk med, siger han. Nå, jamen ved du hvad, jeg synes jo, det er en sand fornøjelse, ja, for jer begge to. Ja, det er det. At I kan dele interesse. Vi har begge. Og vi på den måde, ikke? Ja. Ved du hvad, der er jo adskillelsen nok. Det er klar over. Han helst han gammel med. Ja, det var fantastisk. Og så længe du har lyst og tid og lege. Ja, jeg har kræfter til det, ja. Jeg synes, det er jo rigtig flot gjort. Jamen, jeg er glad ved det. Jeg kan godt lide det at komme med ham. Så det kan jeg godt forstå. Ja. Jeg vil gerne sige dig tak, fordi jeg må forstyrre dig. Ja, velbekomme. Fortsæt god stævne og fortsæt god lørdag. Ja, tak til lige måde. Ja, tak.